laboratoriet for at besøge Lotte. Hun er født 16 uger for tidligt på det tidspunkt, hvor man ikke altid kan overleve. Og tusind tak for blomsten. Jeg fik kun lige skrevet til det. Nej, det var det altså. Det var så sødt. Når man bliver født på det tidspunkt, har man ikke rigtig lunger endnu, og organerne er heller ikke rigtig klar til at leve, så derfor dør rigtig mange børn faktisk lige når de bliver født eller i dagene efter. Min mand, han stod her så sødt og generet ude på gangen. Så de andre, de troede, jeg havde fået en hemmelig bejle. Jamen, det var fordi, jeg ville ikke sende dem derned, fordi det var så ærgerligt, hvis du ikke var her. Ja. Så tænkte jeg, så stod han lige på gangen. Ja. Det er sådan. Hvordan går det med dig nu, Lotte? Har du haft en god vinter her? Ja. Jeg har kun været hernede en gang. Hun er nu knap 2 år gammel, og er en rigtig solstrålehistorie. Hendes mor har besluttet lige fra starten, at det her, det skulle bare gå rigtig godt. Kan du ikke tage lidt af tøjet af? For så vil jeg i virkeligheden rigtig gerne se hende. Nej, Lotte. Så vil jeg i virkeligheden gerne se hende gå lidt og sådan noget, ikke? Det er da godt. Ja, men se, hvad hun kan. Jeg fulgte Lotte fra hun var helt lille, og hun er bare en pige, der har gjort noget særligt. Jeg har også stor respekt for den måde, som Lottes mor har taklet det på. Også selvom det har været rigtig svært, har bevaret et godt humør og optimisme hele vejen, og det er også kommet mange gange igen. Ja, hun er stadigvæk sådan sart og skrøbelig. Og... Sindssygt sandt. Ja. Men du er altid glad i låget. Ja. Jeg vil selvfølgelig gerne kunne se Lotte og se, hvordan hun har udviklet sig. Og for at jeg bedst kan se det, så er jeg nødt til at have noget af tøjet af, og derfor ender Lotte med at gå nøgen rundt i rummet. Hvor længe er det, hun har gået? Jamen, hun startede i midten af januar, og så var det først her i slutningen af marts. Hun gik rigtigt uden stykke. Når man tænker på sådan noget som at gå, så bliver man bare nødt til at tænke på, at hun får 4 måneder for siden. Ja. Jeg tager hende ud på gangen for at kunne se hende bevæge sig over lidt afstand. Nå, det kan du ikke have bare. Jeg tror oversygepladsen. Lotte er, selvom hun er 2 år, så hun kun gået et par måneder. Det ser rigtig godt ud, men jeg kan se på Lottes gang, at den er ung og umoden. Hun går bredsporet, hun løber ikke endnu, og hun vil rigtig gerne holde mor i hånden. Skal vi ikke lige prøve at måle hende en gang, når jeg står herude? Lotte bliver målt og vejet i dag. Det er første gang, at Lotte kommer op i normalområdet på kurverne. Det er rigtig dejligt at se for forældrene, for de har haft nogle børn, som lå langt nede under alle kurver. Og nu er Lotte faktisk på vej helt op i normalområdet, og det er rigtig flot, når man kun har vejet 670 gram, når man er født. Kom du herover til dig, så 80. Det er imponerende. Det er også rigtig dejligt for mig, men det er jo ikke min fortjeneste, at Lottes vækstpotentiale er rigtig godt. Men det er også dejligt for mig, for det er et udtryk for, at det går rigtig godt, og at der ikke kommer så mange komplikationer senere med Lottes vækst. Siger hun noget derhjemme? Ja, hun siger far helt rigtigt. Ja. Far med F. Og mor siger hun sådan, det tror jeg mest af mig selv, hun siger det, ikke? Ja. Fremtiden for Lotte ser rigtig lys ud, og det er langt bedre, end man kunne håbe på, dengang hun blev født og vejede 670 gram. Altså, hun er da rigtig fin nu, ikke? Jo. Altså, jeg kan godt se, at hun ikke har gået så længe, ikke? Ja. Altså, hun går rigtig usikker, Ja. ikke? Når vi har prøvet lidt for meget med hende, så spiser hun heller ikke. Nej, hun er pænt mere portioneret, ikke? Jo. Hun er altid så sej, Lotte. Ja. Ikke? Lotte er rigtig sej, for hun er bare gjort af noget godt. Altså hun er født så meget for tidligt og har alligevel haft det, man i min verden kalder et rimelig ukompliceret forløb. Og hun er kommet godt igennem det. Og det i sig selv er ret mirakuløst. Og hvis du ser hendes vækstkurve, så ser det jo mega godt ud, ikke? Og du ved, jeg vil jo bare egentlig have hende deroppe inden 4 år, ikke? Hvor vil du have hende? Jeg vil have hende oppe i normalområdet her, før hun bliver 4. Og hun er også set på vej deroppe, ikke? Det skal hun nok komme. Det kommer hun nemlig, ikke? Planen er at følge hende i hvert fald til hun er 4 år, til hun er vokset op på kurverne. Og måske følger jeg hende til indskolingen, hvis der er nogle særlige problemer omkring det. Kan du have det godt, Mulle? Så kan du have det godt. Det er ikke alle tilfælde, hvor børnene bliver så fine og velfungerende, som Lotte er blevet. Så det er en rigtig lille solstrålehistorie.